Jeg hedder Mathias, og jeg har en lidt alternativ hobby. Jeg laver blomsterdekorationer, som skiller sig lidt ud i forhold til det, vi normalt ser ude i butikkerne. Og efterhånden har jeg lavet nogle projekter, som jeg gerne vil vise lidt anderledes end bare på billeder. Så jeg har startet det her crowdfunding-projekt, så I vil kunne hjælpe mig med at lave en udstilling. Jeg har indgået en aftale med en butik inde i København. Det er en tøjbutik, der hedder Bagbagshop. Men for at det her skal kunne lade sig gøre, så har jeg brug for jeres hjælp. Og man kan støtte med alt fra 20 kroner. Og så vil man blive inviteret ind til min lille udstilling, hvor man vil kunne få lidt at drikke og spørge mig om diverse ting. Og inden da, så kan I lade inspirere lidt på min hjemmeside, der hedder mathiasmons.dk. Og jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, I vil hjælpe mig derude, og man skal huske på, at selv et lille beløb, det tæller. Og så vil jeg sige mange tak til dem, der vælger at donere.